Så der er flot vejr. Men også tit, der er flot vejr efter sådan en rigtig storm, dårligt. Fordi det er sådan noget højtryk. Højtryk eller lavtryk. Lavtryk vejr. Lavtryk eller omvendt. Ej, så når trykket, når det er lavtryk, så falder. Når trykket falder, så bliver det storm eller det omvendt. Jeg kan ikke huske det. Men efter storm kan det godt være rigtig klart og godt vejr. Også før. Før en storm kan vejret blive rigtig super godt. Vejret kan blive flot, og så kommer orkanen. Derfor så er der sådan nogen, der sejler ud, der ikke har tjekket deres vejrudsigt. Folk, der sejler både og står i, og vejret er fantastisk godt. Der er blå himmel og sådan noget, men det er altså fordi, der er kæmpe uvejr på vej. Og før sådan et kæmpe uvejr, kan der være rigtig flot vejr. Så jeg kan ikke huske, om det er høj eller lavtryk. Så, men vær ikke færdig med det her gældsprojekt, fordi der er stadig gæld, der skal betales. Det der gæld, jeg har tilbage, det der 1400 måneder, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved, for det er noget, jeg vil have de næste 2 år. Så det kan jo godt klemme sådan lidt, fordi det er bare betalt hver måned 2 år. Så det der nu drejer sig om, det er for at betale det ned på 0. Det er det, jeg kan gøre nu, og så har jeg jo så 1000 mere måneder nu. Så der er ikke andet for at fortsætte. Der skal betales 2 kæmpe beløb, nærmest 6.500 skal betales, selvom jeg har 1000 kroner mere. Så jeg kan ikke huske meget, jeg kan betale. Jeg er heller ikke rigtig, vågen nu, så jeg kan ikke snuge ting om morgenen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal betale til august, men det kunne jeg regne ud. Jeg skal lige tid til at sidde med lommeregner. Jeg ved ikke, hvor meget mit afdrag. Jeg kan ikke regne sådan noget ud i hovedet. Jeg er søvndrukken om morgenen, når jeg høfter mig. Så jeg tror stadigvæk, den er oppe på, selvom jeg har 1000 kroner mindre. Men det er fordi, jeg skal betale de der 2700. Altså, det kan jeg hurtigt regne ud, men jeg skal bare tit til at sidde med lommeregner. Så der er ikke så mange, beløb tilbage. Og der er 4-5 ting, jeg skal betale. Så jeg opdrager stadig 100 kroner om måneden på den her. Vi mangler nærmest 20 måneder endnu, så afdrager jeg stadig 100 kroner om måneden på den der, som har gået i stykker et år siden. Også 100 kroner om måneden på min mobil. Så godt regne ud. Jeg skal bare tage lige lov til at lige sidde ned. Jeg kan godt regne ud, og jeg skal lige have et stykke papir også. Jeg kan godt regne ud, hvor meget jeg skal betale. Så kan vi lidt da godt vide. Så det lægger hårdt ud med 2700 til det der. Nu skriver jeg gæld. Gæld og afdrag. Shopperkredit. Det er 2.400 plus 2.700. To kassekredit. Det er altså 1400. Bare de to beløb, det er altså mange penge. Bare de to beløb, 1400 til kassekredit og 2700. Det er altså mange. Bare de to ting er altså næsten 4000.
2700 plus de to ting, det er de to ting alene, det er 4100. Og så kan vi lægge restskat. Betaler jeg så også restskat. YouTube penge, der er altså 1250 kroner eller sådan. Så alene bare de tre ting, der er altså mega mange penge. Plus 1250. Det er altså 5.350 kroner. Det er så oven i min husleje. Det er meget mere end min husleje. Min husleje er 4.000 kroner efter boligstøt, så det er allerede nærmest 5.400. Og så kommer der mobil. Mobil er 100 kroner. Og så kamera. DJI kamera. 100 plus 200, så det er 5.550 kroner. Det kan vi afrunde til 5.000. Jeg har min spritpen. 5.560. Så det er så derfor, jeg ikke har nogen penge. Og det så skulle jeg betale 1.000 mere. Så hvis den ikke har faldet der til 1.400, jamen, så skulle jeg betale 6.500. Det er så derfor, jeg ikke har nogen penge, jo. Så det der, det vil være til evig tid nærmest. Så det er kun den der, kan få den der væk. På 2700 kan få den væk. Om 2 måneder så. Så på strejt noget nu. Så det er derfor, det er væk. Og så minus 2,7. Så, og den er væk, så er jeg på 2.850 med restskat, men restskat er også færdig til, men der kommer en ny restskat på januar. Så den der restskat er også færdig, jeg må ikke strege den ud, jeg kommer altid til at have restskat. Men det er så 2.800. Så den er cirka, 2.800. Og 50. Så det er sådan, vil det være fra oktober, ikke? Så selv på oktober der, så er altså næsten 3.000. Så man kan ikke, og så de der 200 kroner vil gå væk på lang tid. Og var der 20 afdrag eller sådan noget. Renskat, den er færdig til oktober, og så kommer der noget. Det kommer til at vare 2 år, det her. 2-3 år. Der var 20 afdrag eller sådan noget. Så det der, det er altså ikke færdigt nu med det gæld, men jeg er nødt til at gøre, hvad jeg kan. Der er 1.000 kroner mere om måneden nu til august, men det er ikke nok til, og jeg har stadig 5.500, jeg skal betale, jo. Det skal jeg både august og september, så jeg kommer ikke til at have nogen som specielt penge. Men der er 2700 om måneden, det er så altså mange penge, så jeg kommer ned på lidt 3.000 kroner gæld til oktober. Men det er altså stadig, jeg har stadig mange penge, når man er på førtidspension. Så med min YouTube-penge dækker jo så meget af det. Men dernede er min YouTube-penge, hvis jeg får 2.500 YouTube-penge, så dækker det jo faktisk mit afdrag til kaskredit og restskat. Og det der, det var 20 måneder, men altså på et tidspunkt, så er det der kaskredit er jo væk, jo. Det er jo ikke til evig tid, når der er gået 2 år.
Når der er gået 2 år, så er en af dem væk. Så sådan vil det være i mange år. Så det kan godt være, at jeg skulle skrive det ned på et stykke ordentligt papir. Skriv lige ned på sådan en her. Så er det på åndssvagt lagt papir her. Vi kan faktisk bruge de der tal. Bruge de her tal her. Så der skal altså ikke masse billån, der skal ikke afdrage til billån ordentligt. 2.000 kroner og sådan noget, for det så rører jeg op på 5.000 igen, jo. Så det bliver også svært at spare op, også når jeg både skal betale 3.000 til gæld. Og jeg også, hvordan jeg skal, jeg kan jo, så skal jeg både spare 2-3.000 op hver måned, så det kan jeg ikke rigtig gøre jo nu. Men jeg bliver nødt til at prøve at gøre mig lige finde ud af, hvordan jeg kan gøre det. Så på dag 2 er den 7. dag. 7.7. 7.24. Så vil jeg lige skrive af de der beløb ned. Shoppekredit. Kassekredit, det ved jeg ikke, 24.30 afdrag. Det er ikke, der er ikke plads til at skrive sådan noget. Fordi på længere, så er jeg sådan langt, skal være sådan et bredt stykke papir. Så det bliver lidt rodet og sådan, men lad os bare lige på de tal ned, så jeg kan se dem. Beløbene og hvor lang tid, og så er der restskat. Jeg får ny restskat fra januar. Eller før. Så det er restskat af mine YouTube-penge. Det vil jeg altid have på mobil. Jeg ved ikke, der mangler 20 afdrag måske. Jeg kan ikke huske, for jeg kan ikke huske, hvor mange afdrag, men jeg tror ikke, der var 40 afdrag, jeg tror, der var 30, men jeg kan ikke huske noget. Jeg kan ikke huske, hvor mange der var 40 afdrag, mit kamera, der er kun mange 20 afdrag, eller så. Så, men det skal altså også betales. Det er også en del af det noget, hvis jeg ikke betaler kamera, forstås, så det kan ryge til advokater, fodret, der er en måde. Det er så 5.000. Jeg bruger den der kuglepen, det er tus her. 5.5.0. Så det er det der, men den der shopkredit, den er næsten færdig, så vi lige sætte streg mange to af dem. Og det vil så blive 5.000. Ja, det vil blive de der 2.000. 2.850. Kroner fra 1.9.2024. Første.
Så vi skal til den 1. oktober. Vi krøller den her ovnsmag sammen her. Vi skal frem til den 1. oktober.